sige goddag. Et trylleslag. Pixie! Hej Hugo. Min bedste ven. Min selv bedste ven. Pixies nissekrue må aldrig gå i stykker. Du må ikke røre den. Okay, Hugo. Pixie har mistet sine magiske evner, fordi jeg har ødelagt hans nissekrue. Jeg bliver nødt til at rejse med ham hjem. Hjælpelig. Jeg hedder Hugo Jul, og det er alt fra Vega. Vi kommer fra menneskens verden. Det er et virkelig sejt sted, du bor, Pixie. Hej. Hvad er du for en lille en? Ved du, hvor Pixie er? Du er dum, Hugo. Ved du hvad, Pixie? Du kan lave den nissekugle selv. Pixie er din bedste ven, og det var altså dig, der ødelagde hans nissekugle. Det er et kort. Det viser der, hvor du skal hen for at lære nissekuglen. Der, hvor den magiske gryde er. Og det er mega farligt. De bruger nissemagi. Og hvad skulle der så kunne ske? Rens. Hvad sker der? Jeg kan tale. Er det dig? Smil, Alfred. Evel! Julie, nu! Skynd dig med vej! Hallo! Er der nogen? Jeg skal nok forlade din nissekugle, Pixie. Det er mega nice at være nisse. Helt klar. Årets danske julefilm i biograferne 3. november. Nej. Har du så også rensdyr pølser? Det er altså ikke sjovt, Hugo.